1 eller 2 gange om måneden. 4 gange. 2 gange. 7 gange. 8 gange. 3. 1 gang, tror jeg. 1 gang. 2 gange. Nogle gange kommer jeg på, om jeg har tid. Nej. Ja. Nej. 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 Ja. Ja. 4 gange. Sådan 2 gange om måneden, sådan noget. 3 gange. Sådan 3 gange om ugen. 2 gange. Tak for i dag. 2 timer. Nej, hvordan? En time eller halvanden. Halv time. Jeg tror kun 1 til 2 timer. Fordi jeg ikke orker. Fordi jeg er doven. Fordi jeg kan lide at slappe af. Fordi jeg er doven.